Og så alle sammen, det går spil her. Vi spiller team mode, fordi jeg vil gerne team med folk. Og jeg elsker med team med folk. Og vi har været stemme rekord nu. Og jeg kan ikke helt forstå, hvad det der rækker betyder. Han gjorde med ham der. Hallo? Jeg er din teammate, giv mig noget med. Tak, skal du have, bro. Tito. Hallo. Der var der en grøn en. Ham kan vi sgu da lige flikke. Vi spiller team. Kom nu. Ej, shit. Nu kan han dræbe os. Merger. Så du bare gå i gang med at blive stor. Men det er så rigtig så. Kan du komme hen til mig? Kan du komme hen med? Nej, jeg gider ikke komme hen til dig. Det gør du kraft. Jeg kan sgu godt komme hen til dig nu. Men er der lige en. Rødt hold lige i hans hold, tror jeg. Jeg kan ikke helt forstå det røde og det grønne og det blå. Shit. Jeg kan ikke lige helt forstå det. Der kan vi sgu godt med. Tror jeg nok. Hvis jeg nok kan få hans med. Jeg kan sgu godt hjælpe. Ja. Jo. Yes, jeg overlevede dig. Jeg prøvede at splitte ind i en blå, som jeg var team med. Det var kraftedeme ikke klogt. Vi skal lige væk herfra. Tag med. Jeg får ikke lov til at få med. Jeg skal merge på dig lige. Yes. Regn. Nej. Kom nu. Nej. Jeg er tæt på. Okay, lad os sgu da godt trolle ham her. Væk. Ej, men noget kraft, den jo. Stiger den der. Damn. Nej, du skal ikke give det til ham nu. Jo. For helvede, din idiot. Hvad? Så får man lige noget mad her. Samle dig sammen nu. Slap af. Du skal ikke give folk andre noget. Det hjælper. Ikke. Jeg kan sgu da ikke gøre en skid der. Nej, vi døde. Ja. Ja. Eller en butik, kan vi købe et skin af sådan. Noobs, så vi skal have et skin. Jeg har ikke et skin, vi har kun standard. Det er ingenting. Jeg er mega lille. Nu skal jeg have så meget mad igen. Nå, så må vi komme i gang. Jeg kan ikke forstå, at der er sådan en blå der. Jeg skal følge med ham. Jeg vil lave Chelsea FC. Og det passer faktisk, for Chelsea er faktisk godt. ASD, du er også med på mit hold. Og Albania. Jeg er sammen med den idiot.
Giv mig nu mad. Ej, kæft, den er klam. Jeg gider ikke mere give mig mad. Okay, vi skal bare to folk. Kram med bamsen. Okay. Hvis vi dør den her gang, jo, så skriv RIP Spix i chatten. Hvis jeg dør nu. Okay. Okay. Vores chat, vi må slet ikke tænde noget med. Det var faktisk på. Og den skal gå forbi den også. Så skal I skrive det her i chatten. For nu døde jeg. Spix. Skriv det. RIP Spix. Så liker jeg jeres kommentar. Nej, det skulle bare en joke. Så bare skriv RIP Spix. Hvad kan du gøre? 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 Kan du gøre? Hvad kan du gøre? Den bedste troll. Hvad kan du gøre? Jeg ved om han var overlevet. Det tror jeg fandme ikke, han vil. Okay. Please lad være. Nej. Rødt holder lige med sådan en del. Jeg er blå, og jeg er så dring. Okay, det er fordi, hvis I vil gerne vil se pro gameplay af selve Agar.io, ja, vi døde lige. Hvis I gerne vil se gode gameplays på altså sådan Agar.io video, som er pro, så vil jeg sende et link i beskrivelsen, hvor en af mine venner, han spiller som en legende. Og det er altså han er legende, han er level 40 eller sådan noget. Han har et specielt skin. Ja, og vi er noobs, så vi skal begynde. Se, der er begyndt en med i en busk. Han kan vi ikke få. Kom. Tag speed. Yes, vi fik speed. Så får han der. Ja. Okay. Skriv det her, som jeg hedder nu, og det skal være udtalt det hele. Så, vi ses YouTube. RIP Spix. Vi skal lige dø. Det der sprog, der er ham der, han har. Det skal du klart. Men ses YouTube. Tak fordi I så med. Hej hej.